Velkommen til kommunalvalg 09, tirsdag den 17. november. Ja, der er kommunalvalg, og der er også regionsvalg. Og her på Kanal København sætter vi fokus på valgene gennem en række debatudsendelser. De opstillede partier og kandidater kommer til ord og debatterer deres holdninger og deres mærkesager. I dette program der er det Frederiksberg Kommune, der er i fokus, og vi skal høre, hvad deres socialdemokraterne vil, når det gælder den kommunale hverdag for Frederiksbergerne. Velkommen til Søren Jacobsen. Der er opstillet som nummer 14 på den socialdemokratiske liste på Frederiksberg. Og Søren, inden vi begynder med det egentlige fra jeres valgprogram, så fortæl lige lidt om din baggrund for at stille op. Jamen, min baggrund er, at jeg igennem en del år har gået og været irriteret på, at velfærdssamfundet blev dårligere og dårligere. Og jeg synes, man behandler de gamle for dårligt, og der er tiltaget for meget, man behandler for dårligt i vores samfund. Og jeg synes, man er blevet lidt for egoistiske. Og det vil jeg godt prøve, om jeg kan lave om på. I hvert fald være med til at lave lidt om på. Godt. Ja, det som I går til valg på, og som du har også naturligvis går til valg på, det er de ældre. Ja. Hvorfor har du det som? Jamen det har jeg, fordi det er de ældre, der har været med til at skabe det velfærdssamfund, vi har i dag. Og jeg synes simpelthen, man har glemt de ældre. Det vil sige, når man bliver gammel, så bliver man kaldt for en ældrebyrde. Og når man kommer på plejehjem eller noget andet, så ikke altid, men i visse tilfælde, så bliver man ikke behandlet godt. Man får ikke den pleje, man skal have, og det synes jeg simpelthen, det kan vi ikke være bekendt, når vi aldrig har været rigere, end vi er. Så synes jeg ikke, vi kan være bekendt at behandle de gamle på den måde. Spares der for meget? Jeg ved ikke, om der spares for meget, men jeg tror, man har ligesom glemt, når man skal give penge, at der faktisk er blevet flere ældre. Det vil sige, man giver godt nok måske lidt flere penge fra regeringens side, men man har glemt, at der kommer også flere ældre. Og det, man også ligesom har glemt, det er, at de ansatte, de arbejder så meget, som de overhovedet kan, og de kan ikke rende stærkere. Og der kommer alt for meget papirsnusseri, og det vil sige, at man skal skrive, hvor meget tid man bruger på det, og hvor meget tid man bruger på det. Og det vil sige, at man bruger alt for meget tid med at skrive, og man bruger ikke så meget tid på de ældre og være social over for de ældre. Der skal så flere hænder til. Der skal flere hænder til, ja. Ja, fordi hvordan mere konkret, hvordan skal man have tænkt sig, skal der være lidt nytænkning, kan jeg forstå på dig, på ældreområdet, sådan mere konkret, hvordan skulle det være, altså der er flere hænder, som du siger, ikke? Ja. Mindre kontrol. Mm-hmm. Jamen, i øjeblikket har vi jo en historisk chance. Det vil sige, at vi har en masse arbejdsløse mennesker, som måske ikke kan komme tilbage til det job, som de havde før. Og derfor har man måske en mulighed i øjeblikket for at få omskolet disse mennesker til at arbejde inden for ældreområdet eller andre steder, hvis de er interesseret i det. Og det synes jeg ligesom ikke, man er gået så meget op i, eller det har man ligesom glemt. Man er i hvert fald ikke gået i gang med det endnu. Men de ældre skal have det bedre i hvert fald. De skal have det meget bedre. Ja. Godt. Noget som over på samme banehalvdel, men det behøver noget ikke være for ældre, det er så handicappede og syge. Der synes du også, det skal være bedre? Ja, i allerhøjeste grad. Altså hvis vi ser på de medicinske afdelinger, der ligger de syge jo, mange af de ældre ligger på gangene, og der er alt for mange, og jeg synes slet ikke, vi kan være det bekendt. Det skulle være gjort noget ved for lang tid siden, og det er ligesom et problem, der bare bliver ved med at være der. Og der synes jeg også, at Frederiksberg skulle have gjort noget mere, altså for ligesom at sige, gå foran og sige, at det problem vil vi ikke have her i Frederiksberg, det kan vi godt gøre noget ved. Og jeg synes, inden for de handicappede, der er mange unge handicappede, der sidder måske på et forkert sted, det vil sige, de er ikke sammen med nogen på deres egen alder, de sidder sammen med en masse ældre mennesker. Og de har måske, selvom man er handicappet, kan man godt have en masse energi og en masse gode idéer og en masse ting, man gerne vil, og det er måske svært at få gjort, hvis man sidder sammen med ældre mennesker og ikke rigtig kan komme i gang med noget som helst. Ja, altså, nu vil jeg så være handicappet, altså du har jo også handicaps. Ja. Bare brug det som udgangspunkt til, hvordan er din hverdag med de handicap, du har? Jamen, jeg har ikke, det er meget små problemer, jeg har på grund af mit handicap. Altså, det er thalidomid, det er nok ikke ret mennesker, der ved, hvad er. Men bliver det hvilke? Ja, det er nogle piller, som de gravide kvinder tog, og så fik man nogle børn, der havde handicaps. Og der er Danmark så et af de eneste lande, der ikke har givet erstatning for det, blandt andet. Men det er ikke det, jeg har problemer med i hverdagen. Det er min ryg, jeg har lidt problemer med, og derfor er jeg så blevet førtidspensionist. Og der synes jeg også, at man tænker for lidt på, at mange førtidspensionister faktisk godt kan
være med til at lave noget, gøre et eller andet, gavne samfundet et eller andet. De kan måske være med til at hjælpe de gamle, de kan måske være med til mange forskellige ting. Jeg synes, man skal prøve at lade dem lave lidt, i stedet for bare at sige, når man er førtidspensionist, så er man helt ude af samfundet, så er man bare på pension, og så er det slut. Ja, men jeg tænker også mere den mere fysiske side af handicap, den der dårlige ryg, du har. Hvordan oplever du det sådan i dagligdagen, nu sådan, både skal sidde ned og skal ud uden for din dør? Og sådan? Jamen, det oplever jeg ved, at jeg i perioder har så store smerter, så jeg simpelthen skal være sengeliggende. Og så har jeg perioder, hvor jeg godt kan. Og når jeg har de perioder, hvor jeg godt kan, så laver jeg selvfølgelig noget. Hvad med at transportere dig rundt? Jamen, det kan jeg sagtens. Ja. Det kan jeg sagtens med offentlig transport. Ja, det kan jeg sagtens. Det er ikke noget problem. Så det går? Det går fint, ja. Ja, det var godt. Ja. Det er mere sådan, når du... Jo. Men jeg kan godt forstå de handicappede og deres problemer, og hvad det er, man måske kan gøre bedre, og det er det, jeg gerne vil være med til. Godt. Så nu må jeg bevæge mig lidt ud under med trafik og miljø og klima. Trafikken, hvordan skal den ordnes på Frederiksberg? Jamen, jeg synes, der er nogle store problemer for Frederiksberg, på grund af, at de mennesker, der bor på Frederiksberg, har mange gange, når de kommer hjem fra arbejde, svært ved at finde parkeringspladser. Fordi så er de alle sammen optaget, og så kan man ikke komme til at parkere. Og derfor synes jeg, at vi på en eller anden måde skal finde på nogle nye måder, hvor vi kan parkere på. Og det vil sige måske undergrundsparkering, eller der er kommet så mange nye, moderne ting, og som ikke kan ses fra overfladen. Det vil sige, det er heller ikke grimt at kigge på, og det synes jeg, man skal gå videre med på en eller anden måde. Undersøge, hvad kan vi lave, hvad kan vi gøre, for ligesom at få de der grimme biler væk fra overfladen. Også måske få bilerne lidt mere væk fra byen, sådan så at vi ikke har alle de biler inde i byen. Altså når jeg går en tur på gaden og ser, at der sidder et menneske i hver bil, så synes jeg efterhånden, det er ved at være faktisk temmelig miljøsvineri, at der sidder en mand i hver bil. Når man så tænker på, at der er busser og der er tog. Og der kunne jeg godt tænke mig, at man ikke gjorde det gratis, men gjorde det betydeligt billigere at køre i offentlig transport, sådan så man fik fjernet det væk fra biler og over til offentlig i stedet for. Men der synes jeg har både hørt og læst og set, at det er utrolig svært at få mennesket, må vi sige, at flytte sig fra bilen og over til enten tog eller bus eller metro. Hvor meget, for det er også noget med, at jeg har min frihed. Jeg skal vente på bussen, jeg skal vente på tog, jeg skal vente på metroen, og der kan være, trafikforstyrrelser, der er computerfejl, og jeg ved ikke hvad, alt muligt ting. Men bilen, hvad der også skal ske en fejl, men alligevel, den kan jeg gå ned og sætte mig i, og den kører i 99% tilfælde. Hvordan kommer man over den barriere? Jamen det gør man ved, altså det der er problemet med det offentlige, det er, at det nu har været nedslidt i så mange år, sådan så det fungerer slet ikke. Skinnerne fungerer ikke. Altså der er hele tiden undskyld, så er det signalfejl, så er det den. Fordi man ikke har brugt nok penge på det offentlige igennem mange år. Og det må vi altså se at få lavet om på, og få brugt de penge, der skal til for at få lavet det offentlige, så det fungerer ordentligt. Så er jeg også sikker på, at folk, når de finder ud af, at der går en bus fra deres hjem og til deres arbejdsplads, så vil de også bruge den, i stedet for at sidde i bilen. Så det gælder om, at forholdene, at man skal gøre dem så gode, så folk ikke... de kan ikke sige nej til tilbuddet. De skal ikke stå og vente i flere timer på at komme på arbejde. Okay. Ja, sådan mere, skal man sige, hvis vi går lidt ned på Frederiksberg, sådan cykelstier og gående, de svage trafikanter, hvad vil I gøre for dem? Jamen mange steder på Frederiksberg, der er jo, altså der er mange, jeg synes Frederiksberg har gjort meget godt, men ikke godt nok. Altså der er mange steder, hvor vi skal tænke mere på de cyklende, og vi skal tænke mere på at få adskilt de dårlige trafikanter fra den farlige trafik. Og jeg synes også, der er for